Velkommen til en video på min kanal. Nå, jamen det er jo for alvor blevet regnskabssæson, og der er altså rigtig mange forskellige danske virksomheder, som altså den her uge er kommet med nye regnskaber. Og for nogle af dem er det gået godt, og andre er det gået lidt mere skidt, og jamen man kan sige, at hver gang der kommer nye regnskaber, så er det rigtig spændende, fordi der kommer både et regnskab, sådan som man altså får et øjebliksbillede af, hvordan det går for virksomheden nu, men så kommer der også de her fremtidige forudsigelser for, hvordan det ligesom kommer til at gå for virksomheden, i hvert fald hvor de selv peger på, hvordan de selv tror, at tingene kommer til at gå. Altid når der dropper nye regnskaber, jamen, så sker der altid et eller andet med aktiekursen. Typisk hvis det er et rigtig godt regnskab, og måske bedre end det investorerne har forventet, så stiger aktiekursen. Og modsat hvis at det er et dårligt regnskab end investorerne har forventet, jamen, så er man altså også ret hurtigt til ligesom at skyde ned på aktien og, altså og sælge ud af aktien, sådan, så aktiekursen altså falder. Så der er faktisk noget med, hvis man forsøger måske lidt at time sit aktiekøb nogle gange. Jamen, så kan det måske godt være, at man skal ligesom holde øje med, hvornår de her regnskaber de, altså, udkommer. For som sagt, hvis det går dårligt for et regnskab, jamen, så kan det altså sagtens være, at aktiekursen den falder lidt. Og så kan det jo være, at du sidder derude og tænker, at nu er aktiekursen blevet så billig, så nu vurderer jeg faktisk, at den er kommet på tilbud, og derfor vil jeg gerne slutte til. Så det kan godt være en fordel at ligesom kigge lidt ind i de her regnskabssæsoner, altså hvornår de ligesom plejer at droppe. De tre aktier, som jeg har taget med her i dagens video, det er FLSmidth, så er det ISS, og så til sidst er det Vestas. Og jeg kommer til at lave nogle timestamps til videoen her, sådan så at du ligesom kan se, hvornår jeg snakker om hvilken aktie. Så hvis der er en af dem, du har set dig lidt mere varm på end den anden, jamen så kan du bare spole over til det øjeblik i videoen. Omvendt, du er mere end velkommen selvfølgelig til at se hele videoen igennem, hvis du gerne vil have et overblik over alle tre aktier. Men som sagt, så er det altså muligt for dig at spole over til den aktie, som du ønsker at kigge på. Med det sagt, jamen så lad os da bare prøve at starte med den allerførste aktie eller første virksomhed, som jo også er FLSmidth. Og jeg kommer til at vise dig inden for artiklen henne fra Euroinvestor, og den blev lavet den 12. august, hvor FLSmidth, topchefen, han er altså ved at sige, at ordrebogen er altså tilbage på sit niveau med 2019. Det er super godt, fordi FLSmidth, det har jeg snakket en del om med på min kanal, men de har været lidt udfordret i 2020, og man kan sige på grund af en ordrenedgang. Og derfor så var vi som investorer, jeg er selv aktie i FLSmidth, sad man sådan lidt og håbede på, at de nu måske endelig sådan ville begynde at sådan forøge den her ordre engang. Og det tyder det altså på, så ifølge CEO'ens egen ord, så er de altså tilbage på samme niveau som i 2019 i forhold til ordre. Og ifølge ham her Thomas Schulz, som er altså administrerende direktør, så er der faktisk to ting, der er rigtig vigtige, når man ligesom er på vej ud af en krise, altså ud af en coronakrise, som FLSmidth også har været i, jamen så er det ordre engang og pengestrømmen. Ordreindgangen den viser det her med, hvor attraktiv man er i markedet, og pengestrømmen viser alle de interne forhold, om de kører, som de skal. Og det er jo sådan noget typisk sådan noget, jamen tjener vi nok penge i forhold til den løn, vi betaler, osv. osv. Og FLSmidths samlede ordreindgang, jamen den er steget organisk med 42% i andet kvartal, med en vækst på 36% for mining og 55% for cement. Det er rigtig godt og super fine tal. Og det her med, at ordreniveauet nu er tilbage på 2019, jamen det er altså bare rigtig godt. Og man kan sige, det er jo koncernchefens egne tal, eller egne udtalelser. Og han er jo selvfølgelig altid lidt ekstra begejstret, når man får lov til at præsentere et regnskab, som i hvert fald ikke er helt skidt. Herudover så et punkt, som jeg også altid kigger på som investor, jamen det er, hvordan vurderer de ligesom deres egne forventninger til fremtiden. Og her der har FLSmidth altså også været ude at opjustere, og man har nu vurderet, at man gerne vil opnå en omsætning på 16-17 milliarder kroner i 2021, modsat at man tidligere havde estimeret 15-17 milliarder kroner. Så det er ikke den vildeste opjustering, men den er der trods alt, og altså, hvis man er investor i FLSmidth eller overvejer at blive det, jamen, så er det super positivt, at der kommer lidt positive takter her, også i forbindelse med regnskabet. Det er ikke fuldstændig en omvæltning af virksomheden, og at pengene bare strømmer ind overhovedet ikke, men der er jo nogle positive takter, og det synes jeg helt sikkert, at man bør tage med fra det her regnskab. Og hvis vi bare lige skal forsøge at kigge en lille bitte smule på aktiekursen herinde, så har jeg fundet den frem her på mit foretrukne site, financialhu.com. Det kender du nok efterhånden til, hvis du har fulgt lidt mere på kanalen. Vi kan tage en sådan et måneders periode her, og jamen, så ser vi jo faktisk, at lige omkring slutningen af juli, der var aktiekursen altså på de her kurs 253. Så skete der altså et opkøb af en tysk virksomhed, FLSmidth valgte altså at købe op her, og så faldt aktiekursen. Og det er ikke fordi det er nogen sindssygt dårlige opkøb, men jeg tror bare sådan at investoren ligesom er lidt bange for, hvordan det her opkøb kommer til at have indflydelse på FLSmidth og sådan nogle ting. Så der faldt aktiekursen altså lidt. Hvis vi tager en 5-dages periode her, så kan vi faktisk også godt se der, da regnskabet det dropper for FLSmidth. Det er ikke sådan, at vi ser et rigtig positivt stigning i aktiekursen, selvom der også kommer et mere positivt regnskab, end hvad man måske havde forventet.
Så man kan sige, hvis man ligesom overvejer at købe op i den her F.L. Smith case, jamen så kunne det måske godt være, at man burde i hvert fald have den på sin watchlist og holde lidt øje med aktiekursen. Altså jeg synes i hvert fald personligt som investor, der er flere og flere ting, der begynder at tale i den rigtige retning for F.L. Smith. Den anden aktie, som jo er med her, jamen det er ISS, så lad os bare lige prøve at ind og se, om, hvordan deres regnskab altså er gået. Og hen på Euroinvestor, der står der altså, at ISS de fik pryl efter manglende opjustering, og faktisk er aktiekursen faldet ret mange procent. Der står nemlig herinde, at ISS de har haft glæde af de omfattende genåbninger, der har været det meste af verden, og servicekontorerne fastholder forventningerne til 2021, hvilket ikke faldt i god jord hos investorerne, der sendte aktien ned med 6% til kurs 147 kroner. Så man kan sige, at servicekontoret, eller ISS, de har altså sagt, at vi beholder de her forventninger, vi altså har til 2021. Vi føler, vi er fint med på regnskabet i forhold til, hvad vi havde fremsat af tal. Og det her investorerne altså åbenbart ikke synes var sindssygt godt. Så ISS, de er altså on target, altså de performer fint, og regnskabet var fint. Men man kan sige, at investorerne, de har altså høvlet aktien ned, eller i hvert fald solgt en del, sådan så aktiekursen altså er faldet, og faldt jo så de her 6% til kurs 147. Og jeg synes sådan, inden man køber op i ISS, selvom regnskabet ikke så helt frygteligt ud, så synes jeg bare lige, man bør huske, at der er rigtig mange forskellige ben selvfølgelig i ISS, men det er altså også bare en virksomhed, som her under corona altså har haft massiv nedgang, og altså virkelig, virkelig har været hårdt ramt, og har et, hvis du spørger mig, et forfærdeligt regnskab, nogle forfærdelige tal. Der er kommet en ny CEO til, som ligesom skal forsøge at rydde op, og man kan sige, hans strategi, jamen den tror jeg også rent personligt på langt hen ad vejen. Spørgsmålet er bare, om det ligesom er nu, man bør investere, eller om man måske bør vente. Man kan sige, som jeg ligesom har vurderet casen, jamen så er det i hvert fald ikke noget, jeg springer på. Ikke endnu. Jeg synes altså, at stadigvæk aktiekursen er alt for høj i virkeligheden i forhold til hvad man får for, i forhold til, hvad man får for pengene. En business case, som jeg også tror, man skal passe lidt på med i forhold til ISS her, jamen det er jo det her med, at ISS ligesom kunne se frem til, at folk nu endelig kom tilbage på kontoret igen, og så kunne de jo så påbegynde noget facility management og rengøring osv. Der er bare to ting i det, som jeg i hvert fald ser som værende sådan lidt et problem. Og det første punkt, jamen det er, at det er jo ikke sikkert, at alle bare vender 100% tilbage på kontorerne. Altså jeg tror, der er flere og flere virksomheder, der i hvert fald på sigt begynder at åbne lidt op for noget hjemmearbejde. Og når der er det, jamen så kan det da godt være, at man skal skære nogle kontorpladser fra, sådan så der måske ikke sidder så mange på kontorerne. Og hvis det ligesom holder stik, jamen så er det jo klart, så kommer der altså en ordrenedgang hos ISS, og så skal de jo i hvert fald ud og finde de penge på en anden måde. Andet, og det er jo noget, der tror hele verden, men som måske særligt tror ISS, jamen det er den her Delta-variant af coronavirusen. Kina har lige meldt om, at de lukker rigtig meget ned igen. Her i Europa, der er vi ikke så hårdt ramt endnu, men der er ikke rigtig nogen, der ved sindssygt meget om den her Delta-variant, andet end den er meget smitsom, og man ved jo ikke rigtigt, hvordan det kommer til at påvirke verden. Jeg håber selvfølgelig ikke, at landet lukker ned igen overhovedet, men jeg siger bare, at jeg tror altså bare lige, man skal have det her i baghovedet, inden man køber op i ISS, fordi de er altså bare meget afhængige af det her med fysiske kontorer, og at folk ligesom kommer tilbage på arbejdspladserne igen. Så til trods for et faktisk ret fornuftigt regnskab, jamen så er det altså stadigvæk en virksomhed, der er i massivt underskud. Corona har været rigtig, rigtig hård ved dem, og jamen jeg tror rent personligt, at der går mange år før, at den nye CEO altså har fået ryddet rigtig godt op i selskabet. Og den tredje aktie, jamen det er jo den her Vestas-aktie, de er altså også lige kommet med regnskab. Der kan jeg godt afsløre, at det var desværre en nedjustering, men lad os lige prøve, så om ikke vi kan få et lidt bedre indblik på det herinde. Nå, og der står herinde på Euroinvestor, at Vestas, i hvert fald aktiekursen, jamen den blev altså mindre hårdt ramt end ventet på grund af den her nedjustering. Så der er så rigtig mange, der havde forudset, at nu kom Vestas med den her nedjustering, så ville aktiekursen altså også blive rigtig, rigtig hårdt ramt. Men det korte og lange, det er, at vindmøllekoncernen Vestas, jamen de skuffer altså både på omsætningen og indtjeningen i årets andet kvartal. Regnskabet, det var krydret med en nedjustering til hele året. Så Vestas har altså desværre været ude at sige, at de er altså blevet nødt til at nedjustere. De kan altså ikke leve op til de her forventninger, som de havde sat til sig selv. Det gjorde altså, at investorerne de sendte aktien ned med 6% i de første handler, og det blev så reduceret til ved børslukketid til omkring 2,1% til kurs 242. Nu her i dag, når jeg sidder og optager den her video, jamen så er kursen altså på kurs 233, og dermed så er den altså noget lavere, end hvad den var ved børsluk, da regnskabet kom frem. Så man kan sige, der har også været lidt kurstæsk til Vestas, grundet den her nedjustering. Hvis vi lige kigger på en 5-dag periode her, jamen så kan vi også se, at kursen har været helt op på kurs 252, er så faldet til omkring kurs 235, og jamen så kom det her regnskab her, og så
Nu her, hvor videoen bliver optaget, der er den jo altså så nede på de her kurs 233. Så den har altså sat sig noget, grundet den her nedjustering, som Vestas altså har meldt ud. Og ligesom med de to andre aktier, jamen, så er der selvfølgelig også noget med Vestas, man altså lige skal måske være lidt særlig opmærksom på. Nu kommer den her nedjustering, det er jo ikke fordi, der er noget alarmerende, eller at det går sindssygt skidt for Vestas overhovedet. Jeg tror også bare, at man som investor ligesom skal huske på, at aktiekursen eller aktien er altså blevet pumpet rigtig, rigtig meget op på grund af det her grønne omstilling. På et eller andet tidspunkt, jamen, så vil luften måske falde lidt ud af ballonen her. Og jamen, så vil vi nok se, at aktien den falder en anelse i værdi. Det gør jo altså også samtidig, at jo højere forventninger, som investorerne får til Vestas, det bliver sværere og sværere at leve op med. Man kan sige, at der er rigtig mange tech-virksomheder, hvor at de måske kommer ud og siger, jamen i år der har vi leveret 100% ekstra omsætning, altså vi har fordoblet os selv på et år. Og det er jo måske fint nok, når man har en lidt mindre virksomhed, som måske kan fordoble sig selv i løbet af de første par år. Vestas er altså en meget, meget stor etableret spiller på markedet. De kommer altså ikke lige ud med et regnskab, hvor de bare lige fordobler omsætningen. Og det tror jeg også bare, man som investor ligesom skal være obs på, at det er altså en meget, meget høj prissat aktie. På sigt, der tror jeg faktisk helt ærligt, at det kunne være en rigtig, rigtig god case, men jeg tror altså som sagt, det er en langsigtet investeringscase. Jeg tror ikke, at på den korte bane, at Vestas aktien umiddelbart er noget, man kommer til at tjene sindssygt mange penge på. Det er selvfølgelig ikke noget, jeg aner. Det er jo rent gæt, så det er jo egentlig altid, når vi sidder og snakker om aktier. Men man kan sige, at nu har Vestas altså været ude og nedjustere. Og det synes jeg måske ligesom er sådan første tegn på, at træerne ikke vokser ind i himlen i Vestas tilfældet. Og jeg tror, hvis jeg selv ejede Vestas aktier, så vil jeg bare beholde dem og beholde dem i mange år endnu. Og så tror jeg på sigt nok, at de skal stige. Men man kan sige, at på den helt gode bane, jamen, så tror jeg måske, hvis jeg stod og skulle bruge pengene inden for en måned eller to, så tror jeg måske, at jeg havde solgt en anelse ud af mine Vestas aktier. Så det var altså lidt forskellige updates på FLSmidth, på ISS og på Vestas. Og jamen, alle tre de er jo altså aktuelle med nye regnskaber. For nogle af dem var det gået godt, og nogle var det gået lidt mindre godt. Jeg håber, du blev lidt klogere på de her regnskaber, som nogle af de forskellige virksomheder altså har leveret. Og måske hvis du har en af virksomhederne på din watchlist, jamen, så kan det være, at den her video i hvert fald kunne hjælpe dig lidt med at vurdere, om det så er nu, du ligesom skal slå til og købe aktierne, eller om du måske lige bør slå lidt koldt vand i blodet og vente lidt. Som altid så husk, at der ikke er noget økonomisk rådgivning her overhovedet. Det er altså ren underholdning, og alt det, jeg sidder og siger, det er altså bare min helt egen holdning til tingene. Hvis du sidder derude og har en anden holdning, jamen, så kan det sagtens være, at den er lige så rigtig som min. Så du skal altid sørge for at lave en masse research osv., inden du investerer, og altså bare lade være med blindt at stole på mig. Når det er sagt, så håber jeg, at du synes, det er rigtig fedt at lave de her videoer, hvor jeg ligesom catcher op på nogle forskellige ting, og få fulgt med i nogle forskellige nyhedsmedier osv., så du også ikke behøver at gøre det, så du måske bare kan blive opdateret, hvis du ser mine videoer. Hvis du fik noget af dagens video, så må du i hvert fald meget gerne huske at give den et like. Og hvis du udover det godt kan lide det content, jeg laver her på kanalen, så husk at give mig et subscribe også, så kan du aldrig nogensinde klippe de nyeste uploads. Tusind tak for at du gad at se med her i dagens video, og så er ikke så meget andet at sige, end at du blot ses til min næste video.